Magle Fedbær. Han Magle Fistfuck. Han Magle Færing. Han Magle Fær, den anden svensker. Han Magle Fæstab. Han Magle Fetish. Han Magle Fægtekamp. Han Magle Færdselstavle. Han Magle Fender. Han Magle Festivalstoilet. Han Magle Fændingsfrø. Han Magle Fingsway. Han Magle Fersken med flødeskum fra 80'erne, når man ikke har råd til andet. Han Magle Feinsmækker. Han Magle Fængselsstraf for at være så tåbelig. Han Magle Femdørs. Balingo. Han Magle Finderumlade. Han Magle Fæses. Han Magle Feltration. Han Magle Færdigpakket. Han Magle Femårig. Han Magle Facilitetsklinik. Han Magle Femølejren. Han Magle Fællesnævner. Han Magle Fejbak. Han Magle Fernando. Han Magle Fehår. Han Magle Færgebillet. Han Magle Fever. Fever. Han Magle Feminin. Han Magle Færskvand frem for saltvand. Han Magle Færdigret. Han Magle Femkant.